Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi sige, at vi starter på YouTube. Det her det er vores første video, så vi tænker lidt, at det bare er sådan stille og roligt, og I skal lære os at kende. Det her, hvad hedder du? Jeg hedder Anders. Jeg hedder Lukas. Og jeg hedder Tobias. Hvor mange år er du? Jeg er 12. Jeg bliver 13 om 2 måneder. Jeg er 11 og bliver 12 den 14. december. Så må jeg gerne sende gaver. Jeg er 12 år. Og fødselsdag hvornår? 27. august. Okay, godt. Og I må gerne sende gaver. Også til mig. Godt så. Og mig. Ej, se, jeg har fået Højdevej, 23. Nej, frygteligt. Ja. Altså, vi alle sammen går faktisk til fodbold. De går på fra mamma, og jeg går på nu. Prøv at skrive, hvis nogen går til fodbold, så skriv, hvad for en klub I går på. Og så kan det være, at I popper op på videoen, ligesom Alexander Husum og sådan lidt, ikke? Ja. Altså, min yndlings-YouTuber er Alexander Husum. Det er min også min. Grunden til, at vi starter på YouTube, det var fordi, at det lyder sjovt. Ja. Og det kan også være lidt udfordrende. Ja. Udfordrende, ja. Hvis det er, vi rammer 100 subscribers, så kommer der den vildeste udfordring. Ja. Vi laver den sygeste video ever, man. Bedre end Alexander Husum og alt. Nej, vi bliver aldrig bedre. Vi bliver aldrig bedre end Alexander Husum. Ej, det var sjovt, man. Til næste video, ikke, der laver vi sådan en Snapchat Q&A. Eller hvad? Så... Jeg er ikke så god til at sige det. Snapchat Q&A. Snapchat Q&A. Snapchat Q&A. Nej, bare Q&A. Hallo, på Snapchat. Der laver vi Q&A, og så lægger vi nogle billeder op på vores Instagram. Jeg hedder Lukas_Poulsen. Jeg hedder Swag Anders. Jeg hedder Tobias Aage. Okay. Med dobbelt AA, ikke? Ja. Hvad skal vi ellers snakke om? Ja, hvad vi vil lave her for fremtiden af, og Ja, det er sådan mere udfordringer og sådan lidt. Altså, vi har tænkt, at vi laver Q&A, og vi laver challenges, og 7 second challenge. 7 second challenge. Ja, og sådan, vi går ind i lidt sådan forskelligt. I I kan skrive, hvad vi vil. Eller hvad vi skal gøre. Altså, I skriver bare... I kan skrive det på på Snapchat. I kan også skrive det her på YouTube-kanalen. I kan skrive det i kommentarfeltet. Jeg hedder Anders Barbie på Instagram. Eller på Snapchat. Jeg hedder bare Tobias Aage igen. Og du hedder Lukas. Lukas_Poulsen. Det er vigtigt. Snapchat. Nej, der hedder Lukas_Poulsen. Det er vigtigt. Det vidste jeg godt. Det var egentlig det, vi skulle snakke om. Men altså, vi går på Zombie Østerskole alle sammen. Ja, vi skal snart, om et år skal vi snart på Højdevang. Efter 6. skal de 2 over på Højdevang. over på Højdevang. Jeg skal over på Lækkersparken, fordi at vi synes ikke... Fuck, hvor er det dårligt. Det er fordi, der er håndbold, og det er en halv det her. Faktisk så sidder vi også... vi sidder på skolen lige nu. Eller med skolen. Altså det her, det er den nye skole. Ja, og så det her, det er vores skole, det her herovre, ikke? Derinde, der går det så. Hey, den er 105 år gammel. Ja, den er faktisk 105 år gammel. Min oldemor har gået på den her skole. Den er rigtig gammel, men den er også... Altså hele min familie. Altså, kom nu tilbage, Anders. Vi har gået her siden 0. alle sammen. Ja, jeg har i hvert fald været her. Og vi er nok de bedste venner. Jeg er ældst. Hold nu kæft, ikke? Det censurerer vi lige. Vi er nok bedste venner alle sammen, ikke? Ja. Det er vi. Ja. Men vi har nogle hemmeligheder, som den anden ikke ved om. Ja. Nej. Jo, det har vi. Jeg har ikke nogen venner. Heller ikke mig. De var så lovlige. Jeg har ikke nogen venner. Tobi har slet ikke nogen venner. Du sidder stille. Jeg har ikke venner. Hvad laver du? Hej. Hej. Du må godt låne bolden. Nå, det var bare en anden person, der kom og Det var bare en anden person. Hej. Vi sidder lige og laver YouTube. Gå ind og subscribe. Har du YouTube-kanal? Fordi vi sidder vi laver en YouTube-kanal. Vi hedder Bambi. Gå ind og subscribe og abonner. Bambi. Ja. Det er pisse godt navn, ikke? Det var også... Jamen, det bliver også noget sjovt. Det var mig, der fandt på det. Tror jeg. Han fandt på efternavnet. Bambi. Sådan. Det er faktisk et ret godt navn. Ja, hold da kæft, jeg snakkede 4 minutter om lort. Så, ja. Hvad hedder du? Spørg mig. Isak.
Jels. Nå, hvad skal vi ellers snakke om? Det ved jeg ikke. Skal jeg stoppe nu? Der har lyst til at skræmme barnet væk. Han skræmmer Ise væk. Du vil altså ikke skræmme Ise. Okay, den er gjort. Allan, du skal køre fra højre hjørne. Ja. Nej, 5:30. Ja. Hold nu mund, ikke? Ja, Altså, værsgo, ja. Okay. Undskyld, det er fordi, han lige har fået en espresso. Ja, sådan der. Det må jeg sgu undskylde, det der. Det klipper vi lige fra, ikke? Det kan vi ikke bare gøre. Skal vi stoppe videoen nu? Ja, husk at subscribe og like. Abonner, så vi ses. Og tryk på den der Vi ses klokke måske der. i morgen. Tryk på den der klokke der. Og så siger link op i beskrivelsen til Link. os alle sammen. Nej, det er der ikke. Det er der ikke, nej. Det er der ikke, men gå ind og abonner, subscribe og skriv en kommentar om, hvad vi skal gøre i vores næste video. Og så gør vi det. Og så gør vi det. Vi ses alle sammen. Vi ses. Hej.